nu. Ja, og jeg skal bevise sumreglen. Og det vil sige, hvis vi har to funktioner, som er f af x og g af x, så vil de funktioner lagt sammen, de vil altså hedde f plus g af x. Det er vores funktion, og de funktioner, vi så har lagt sammen, det er f af x plus g af x. Og når man så vil differentiere den her funktion, altså finde et mærke, f plus g mærke af x, så siger reglen så, at det er det samme som så først at differentiere f mærke af x, f mærke af x, og bagefter så lægge g mærke af x oveni. Så det er det her, som jeg skal bevise med sumreglen. Og der er en ting, man skal huske på, når man beviser det her, og det er, at for at det her det går op, så skal f af x og g af x, de skal være differentiable. Og det vil sige, at hvis vi tager f af x, så har den en grænseværdi. Så når man skriver det op, hvis vi skriver det op, f af x0 plus h minus f af x0 divideret med h. Så når h det går mod 0, så vil funktionen gå mod f mærke af x. Så det er det, vi forudsætter, når vi skal bevise sumreglen. For at bevise det her med sumreglen, så bruger vi tretrinsreglen. Og i første trin, der skal vi udregne delta y. Og det gør vi ved at tage vores funktion f plus g. F plus g x af x0 plus h minus f plus g x0. Og det her udtryk, det kan vi så skrive om med første gang ind i parentesen. Det der kommer til at stå her, det er så, kan man se, f x0 plus h, fordi vi har gang f over først her, så her, og så plus her, så ganger vi g over, så g x0 plus h. Og så herover, så skal vi også gange det her ind i parentesen. Det er så minus, så laver vi lige parentesen. F gange x0, så det kommer til at stå f x0 plus g x0. Og så kan vi lige gøre det her udtryk lidt finere ved at samle alle vores fx'er og vores gx'er. Så til sidst så kommer der altså til at stå f af x0 plus h minus f af x0 plus, så samler vi vores g'er, g af x0 plus h minus g af x0. Og det var første trin i tretrinsreglen. Så til anden trin i tretrinsreglen, der vil vi gerne udregne et udtryk for den her differentialkvotient, som vil være f, eller delta y, divideret med h. Og vi har allerede udregnet vores delta y, det er det vi har her fra før. Så det sætter vi ind i anden trin her. Så der kommer til at stå f af x0 plus h minus f af x0 plus g af x0 plus h minus g af x0. Og så hele det her, det skal vi så dividere med h. Og det her udtryk, det kan vi så nu dele op i
i to forskellige brøker. Vi bruger brøkregnereglerne. Så det kommer altså til at hedde, vi deler det op i fx og gx. Og det kommer til at stå f x0 plus h minus fx0 divideret med h plus en anden brøk, som så kommer til at være med g, som er gx0 plus h så i tredje trin, så lader vi h gå mod 0. Og det vil sige, når h går mod 0, så er delta y divideret med h. Det vil gå mod det, som vi skal bevise, altså f mærke af x plus